godt nok travlt i dag. Ja, jeg er glad for, at det store selskab med forsvarsministeren blev aflyst i dag. Ja, for søren, det vil jeg virkelig ikke kunne overkomme. Og jeg skal også ud her senere i aften. Ja. Hygger du, skat? Jamen, jeg savner de andre på skolen. Ja, det kan jeg godt forstå. Men må ikke også snart komme i skole igen? Det håber jeg da. Ja, jeg har travlt. Men jeg skal nok nå at sætte mig lidt, inden far kommer og henter dig. Skal jeg allerede hjem til ham igen? Ja, du ved godt det. Jeg skal ud sammen med Jane og Tilla. Vi skal hjem til Pernille i aften. Mm. Okay. Du må sige til, hvis du mangler noget, ikke? Ja. Pernille, det er John. John? Du skal ikke ringe til os. Mor, jeg keder mig. Jamen ikke nu, skat. Jeg har travlt. Jeg går ud og kigger ud over den. Jamen husk ikke at gå for tæt på kanten, ikke? Ja. Nej, det er mig, der har forældremyndigheden. Du skal ikke ringe. Mange af mine kollegaer, de lider ligesom mig. Verden skal høre, at når vi kommer hjem fra krig, så kommer vi ikke hjem som helte. Oh, det var kraftedeme ikke smart, din idiot! Næste gang, så skyder jeg højere op. I andre bliver hjemme! Du hjælper ham! Hold så kæft! Din fucking kælling! Ham, du skød i benet. Han skal nok klare den. Bare slap af og lad hende gå, så finder vi en løsning. I holder bare kæft! Hvad hedder din datter? Victoria. Om du slipper henne nu, så lover vi ikke at skjuta. I slapper bare helt af! Din datter ser ud som om på samme alder med min. Tænk, hvis du kendte hinanden. Jeg går også en Victor i min datters klasse. Jeg ved ikke, hvilken skole. Men hun startede i sommers. Men jeg må ikke se. Jeg startede også en Victor i min datters klasse i sommers. Så tænk dig for helvete på din datter. Hvad ved I om det? Hvad ved I om, hvad der er noget værre?
ved ikke, hvad jeg har set med mine øjne. Kampfly, der bomber civile i Bagdad. Mine venner, der bliver sprunget i luften. Men hvorfor? Du tænker ikke over formålet med en krig, når du sidder med helt vold ud over hele kroppen, og din bedste mand skriger, han ikke vil dø. Og nu er det land, jeg har kæmpet for. Nægter mig behandling, når jeg kommer hjem. Og vil tage min datter fra mig. Jeg har ikke mere at kæmpe for. Jeg har ikke mere.